Det her er Whydah, og hvad I ser her er et kunstprint. Berygtet, efterlyst og ubarmhjertig. Oprindeligt blev Whydah brugt til at fragte slaver under guldalderen. Men i 1717 blev Whydah kapret af kaptajn Black Sam og hans loyale piratslag. Kaptajn Black Sam og hans slæng de havde et ry for at have plyndret skatte på mere end 50 store handelsskibe. Dette sluttede dog brat for kaptajn Black Sam og hans slæng, da de blev ramt af et frygtindgydende storm, som kendrede Whydah, hvor der kun var 2 mænd ud af 146, der overlevede. Legenden fortsætter dog, da Whydah og den skatte stadig ligger derude et sted i de 7 verdenshav. Det her er Whydah.